Josefine Funk, hvorfor er B93 et rigtig godt sted at spille? Jamen, det synes jeg, der er mange årsager til. Lige nu er der i gang et mega fedt projekt herude, som jeg er mega glad for at være en del af. For et års tid siden, så blev vi forsynet med en helt ny stab. Bestående af rigtig, rigtig mange mennesker, men som jeg synes, at på hver deres måde virkelig formår at bidrage med deres kompetencer og skabe nogle rammer for udvikling, sådan, hvad skal man sige, rent kollektivt, men også individuelt, hvor jeg synes, at hele truppen har rykket sig virkelig, virkelig meget, siden staben kom til. Så kæmpe cadeau til staben, men også et kæmpe cadeau til truppen for at fortsat lægge mega meget energi og tid, ja, både i projektet, men selvfølgelig også i holdet. Så ja, og så synes jeg også, at vi spiller en fornuftig omgang fodbold, når vi rammer dagen.